som nok er en betingelse, når man har vundet sådan her en pris, så skal man også lige sige et par ord. Og det er først og fremmest, så er det jo utrolig overvældende. Først at blive nomineret, det har været utroligt stort for mig, at det er 2 unge mennesker, som har givet mig så flotte ord med på min vej. Og det er 2 unge piger, som kender psykiatrien på godt og ondt. Og større anerkendelse kan bare ikke lade sig gøre at få. Det er virkelig stort. Så stort tak til Camilla Krog og Ida Ørholm og Malene Terp, som har nomineret mig. Dernæst en kæmpe stor tak til komiteen, som har udvalgt lige netop mig til den her pris, Årets Psykiater Sygeplejerske. Og så har jeg bare brug for at sige, at jeg har simpelthen verdens mest spændende arbejde. Jeg har 12 unge mennesker, at jeg kommer ud til hver uge dag, og tænk og kan være med til at gøre en forskel i deres hverdag. Det er rigtig spændende. Derudover så har jeg lyst til at fortælle jer, at min drivkraft, det er ingen tvivl om, at det er simpelthen helt klart de unge. Det er dem, der er mine lærermestre, og mit tæt samarbejde med de unge. Det er det, der giver mig energien og lysten, også nu til at videreuddanne mig. Og det er de unge, der har gjort mig nysgerrig på, hvordan er det så, vi kan forbedre psykiatrien. Og til at finde ud af os, hvordan er det så, vi kan inddrage dem målrettet i udviklingen af en fremtidig, brugercentreret psykiatri i verdensklasse. Tak for den store pris.